plankeposition vil sige, det ser stort set ud, som jeg står op her. Hele tiden har jeg spændt omkring maven, korsmuskulaturen her, spændt i ballen, spændt i hele bagpartiet og i hele muskelsenestrukturen. Så hvis jeg står op her og forestiller mig, at jeg er stående her, den stilling skal jeg have hele tiden, så jeg skal ikke lave noget, kan man sige, svej eller bøj den ene eller den anden vej, og jeg skal heller ikke lade hofterne falde ud til siden, så jeg skal hele tiden opretholde en stort set lineær stilling. Så det ser ud, hvis vi laver en almindelig fremliggende planke, hvor jeg kører ned på underarmen, sådan her, op på tæerne, sådan der, holder spændingen der i plankepositionen. Presser mine albuer op mod loftet, presser tæerne ned i jorden, trækker hænderne væk fra mig selv, spænder i maven, spænder i ballen, holder trækket her, kigger lige ned og prøver at slappe så godt af jeg kan i skulderen. Ikke at hænge her. Det er plankepositionen, og det er faktisk udgangspunktet for alt det, vi laver i suspension training. Så hvis man inkorporerer TRX her, så vil det se ud som følger. Nu har vi en midtlæg vinkel, fordi vi skal ned og have tæerne i. Og så er man for at presse vristen ned i foot cradles, og nu laver vi så op på underarmen her. Presser vristen ned, strækker fødderne ud, hælen væk fra os selv, finder plankepositionen her. Det er udgangspunktet i stort set alle stillinger, om vi så er stående eller liggende og bruger suspension training. Sådan cirkus lofthøjden skal cirka være et sted, hvis vi har vores suspension angle her fra 2,74 til 2,13 i højden. Så skal vi have equalizer loop op til cirka 1,83 i højden. Og så når vi forlænger den i fuld længde, så skal det gerne være sådan, at vores foot cradles er cirka 7-8 cm over jorden. Vi forlænger og forkorter suspension traineren, og det der gør den så unik, det er, at den hele tiden kan justeres her. Det der gør, at vi hele tiden har instabilitetsprincippet rigtig meget core stabilitet i stort set alle øvelser, vi laver i TRX. Når vi skal forlænge den, skal vi trykke ind på cameraen, og det gør man altid i begge sider. Så er man sikker på, at man forlænger lige langt i begge ender. Og så har vi 3 indstillinger her. Vi har med en lille streg heroppe med en forkortet længde. Så har vi midtlængde. Det er der, hvor der er 2 streger på indersiden. Og så har vi den ude i fuld længde, når den er helt trukket ned. Når vi skal forkorte den igen, så trykker man ind på cameraen, trækker den gule strop og forkorter den. Og det gør man skiftvis til. Så har vi 2 håndtag til hænderne, og så har vi 2 foot cradles, når vi skal have hælene eller tæerne i. TRX squat, midtlængde med TRX'en, albuerne siden, baglænden mod gulvet, så langt med det overhovedet kan. Så meget vægt på benene som overhovedet muligt. Træk så lidt muligt som med armen som overhovedet muligt. Den ene øvelse må slække lidt på reglen, ellers skal reglen være stramme igennem hele øvelsen. Og i alle øvelser i TRX. Dyb benbøj ned, baglænden så langt med på gulvet som muligt. Presse op gennem foden, op og stå. TRX squat. TRX low row, albuerne siden, lille smule frem med fødderne. Strækker armene op, holder korsstabiliteten, trækker hænderne op her, op til brystet, ud i strækker armen igen. Hele tiden stramning på reglen, op og ned. Samme udgangspunkt igen. Hvis jeg har svært ved at trække mig op ved hjælp af armene her, så kan jeg lave overset position, en fod foran den anden. Nu kan bagerste fod assistere mig en lille smule og hjælpe den væk på vej opad. TRX chest press. Går tilbage på fødderne, finder plankepositionen. Albuerne lidt højere end skulderen, eller hænderne lidt bredere end skulderbredde. Prøver at stille og rulle ned, kigger lige frem. Presser op igen. Sådan at hvis rebene går mod armene, så skal jeg løfte hænderne en lille smule længere op mod loftet. Presser op igen. Og på tæerne, frem her. Og så kan jeg altid justere, hvis jeg for lidt, så går jeg bagud. Og så bliver øvelsen hårdt, fordi jeg får mere vægtbelastning ned i håndtaget. Roll out. Hænderne ud for skulderhøjde, går en lille smule tilbage. Holder plankestabiliteten, spænd i ballen. Kører stille og roligt frem, stræk arme, stræk albuer. Trækker op igen, presser hænderne ned i håndtagene. Frem så langt det kan. Undgå at rotere, og jeg kan eventuelt lave det med en hånd. Den ene arm frem. Presser op igen. Den modsatte arm frem. Presser op igen. Side, op, rotere, spænd. Helt tiden pres håndtaget.
Presser ned i håndtagen, både frem og tilbage. Sådan der, holder armen strækt, holder korsstabiliteten, presser op, stræk armen ned ad side, ligesom et svømmearmtag. Afslut gerne i hvert fald. Sådan der, pres brystet op på ankelbåndet. Sådan, til side. Igen, opsæt position, en fod foran den anden. Stræk armen, stræk albuer. Yep. Nu skal vi have fødderne i, så vi skal have hælene i foot cradles. Det nemmeste det er at lige tage en pegefinger hver foot cradles, lægge sig ned på skjoldet, fødderne op i luften, drej den rundt, pres begge hæle ned på samme tid, stræk benene ud og sørg for at mine fødder presser lige meget hver foot cradles, og mine fødder er lige i neutral stilling. Så lægger jeg ned, armen ned ad siden, løfter baglænet op mod loftet, holder spændet her, så laver vi hamstring runners, så vil sige det ene ben stræk, det andet ben bøjer vi. Trækker op, ud her, trækker op, ud her, fra side til side. Så langt op det kan hver gang. Modstå at baglænet på mod gulvet. Holder op og op her. Jeg skal lave et atomic push-up. Jeg presser bridsen ned i foot cradles, løfter baglænet op, og i plankepositionen, sådan her, så tager jeg en armbøjning ned, og laver crunch op, løfter hoften op på loftet, ud i spejlet.